lidt til lidt, jeg kan kigge på. Velkommen tilbage i vinduesviskeren, Kasper Pedersbæk. Tak. Er det dejligt at, at sidde i det her virtuelle studie igen? Det her er dejligt, altså man måske kan notere sig i baggrunden, fra i så har jeg Lego og lavalampe bag mig. Og det er jo fordi, i husrenoveringen, der er mit kontor, det er, det er ligesom, det har ikke første prioritet, der er et badeværelse og et køkken og nogle ting, som, som står foran. Ja, det er noget skidt. Jeg sidder her med på vores kontor, øh, 3.1 kontor, med, med brøndby baggrund, så det, øh, det spiller meget godt. Øh, Kasper, vi øh, vi tager jo nu de her øh, ugentlige Windows udsendelser op igen, øh, som vi gjorde i øh, i januar og øh, ja, altså udgangspunktet det er det det samme som det var i januar, at vi øh, vi taler om aktuelle rygter både på ind og ud og vi Taler om nye spillere, du kan analysere på dem og, og så videre øhm, I dag øh, det er det jo første udsendelse her i øh, sommervinduet Og det er kun os to, men vi kommer til at have mange øh, gæster sådan løbende i, øh, i løbet af sommeren øh, Som hjælp, skal hjælpe os med at blive klogere på, øh, på Brøndbys transfervindue Vi har også fået partner på yeah. Ja, det er sagt. Mm. Du skal bifen? biffen det, det er det jeg skal Æh... Og jeg ser frem til det, og jeg kunne godt forestille mig, at det blev uh, den nye Sonic-film, yeah. ude i uh, Ballerup. Fordi den ene af vores uh, partner her på Windowsviskeren det er nemlig Formatbiograf, som ligger ude i, uh, i Ballerup. Uh, sindssygt lækker biograf, I skal ikke glæde jer. Jeg var, jeg var derude for ikke så lang tid siden og se uh, den nye Jurassic Park-film. Jeg elsker dinosaurer. <laughs> det, det er vildt, den lever endnu. Den, uh, ja, den, uh, men... Ja, yeah, I, I love it. Uh, de er blevet partner her på programmet, og det hænger simpelthen så skide godt sammen, at øh, når vi skal øh, sende live på deadline day, som vi jo altid gør, øh, gør vi også i år, så gør vi det ude hos Format Bio, hvor vi også får mulighed for at invitere gæster i øh, biografen, som kan sidde og se det live, men det kommer vi til at fortælle meget mere om, når vi nærmer os. Og så har vi også en anden partner her på programmet, det er... Det er, ret, det er sgu ret smukt, når programmet hedder Vinduesviskeren, men det er magdal, glas og byg. Er det ikke meget steg, Kasper? De, øh, jeg håber bare ikke, de bygger nogle alt for solide øh, vinduer. Jeg håber, der er mulighed for, at CV kan banke råden ind, så øh, der kan komme der er kommet noget ind af vinduet. Det virker lidt ja. som, det er dem, der bygger CV's kontor. Men øh... Magdal Glasser Byg, det er en, en rigtig skøn, øh, hvad hedder det, forankret virksomhed, som ligger i Brøndby. Og Allan øh, er en, øh, en, rigtig god, øh, en rigtig god mand, og vi er rigtig glade for, at, øh, at de støtter os og gør, så vi kan fortsætte med at lave de her øh, udsendelser på ugentlig basis i transfervinduerne. Og med det på plads, så er vi jo egentlig klar til at komme i gang. Øh, Kasper, det er jo ikke fordi, der er sket sindssygt meget Nej, på Brøndby endnu. Men øh, mon ikke det kommer i gang på et eller andet tidspunkt Men vi kan, jo, vi kan jo i hvert fald starte med at tale om det, som er sket øh, Og et af de mest aktuelle rygter lige nu, det er At Andreas Marksø, han <laughs> ham talte vi også meget om øh, i vinter Nu kan vi tale om ham igen øh, Men han bliver i hvert fald rygtet væk fra klubben Han er blevet rygtet til både Konjersborg og til Maccabi Tel Aviv Har ekstra bladet skrevet Og øh, hvad siger du til det? Øh, jo, øh, jamen, set fra både, både spiller og klubsperspektiv, perspektiv, kan jeg jo, ja, godt forstå det. Der øh, det har jo ikke været nogen hemmelighed, at Max han, han, kan vil ud igen. Øh, det tror jeg er, er verdens mest øh, slet hemmelighed, øh, og det har jo også været tæt på. Og nu kører vi så ligesom den der tur igen. Øh, jamen set fra, fra klubbens perspektiv, hvis vi starter med det, jamen så, så er det jo egentlig, altså, det lyder lidt hårdt at sige logisk nok, men... Men Max, han er 28, ikke fordi man er gammel i den forstand, men når man har en spiller, som man har lovet en tur ud igen, så giver det også mening, at man sender ham ud nu inden kontrakten, den er jo snart udløb. udløbe. Altså spiller-wise, ja, en god spiller, men også en spiller, som det ser ud til nu, når Nils holder fast i det her systemskifte, ikke får den samme optimale mulighed for at trives, som han, som han er allerbedst i. Ikke er han dermed er en dårlig spiller slet ikke men han er bare allerbedst i midten, hvor vi har nogle andre typer, som bedre kan erstatte øh, den rolle i, øh, i en duo, frem for det der meget centrale ansvar, man har, som, øh, som, som centralt står oppe i, i træmandsbagkæden. Øh, nogle gange så er det jo nødvendigt at rive ned for at bygge op igen, og jeg ved godt, at vi, har, vi, vi ikke skal bygge alt for meget op og rive ned alt muligt, men, men altså, når man så tager i, øh, i med i overvejelsen af de pipeline der har du altså nogle spillere. Du har, du har jo Roser, som så andet lige må tænke sig blive, når man snart er en af de eneste erfarne spillere i bagkæden. Så har du Hekheim, Tjemper og Alves. Og, og muligt, altså du kan heller ikke holde dem tilbage, fordi der er så mange, der har brug for spilletid, og også kan udvikle sig til til noget bedre, hvis man kan sige det sådan. Så, så det er nødvendigt. Og et eller andet sted, jeg havde glædeligt beholdt ham, hvis det var, og især hvis det var, der ikke var de samme spillere i Pipeline Men vi bliver også nødt til At se næste øh, generation an Så at sige øh, Du har en Alves, øh, du har en Hegheim Som er i starten af 20'erne øh, som begyndte at Vise øh, virkelig hvorfor Det var, ham han var blevet hentet øh, i foråret Og så kan man sige At Rosted er jo lidt ligesom den der øh, Det der sikre kort, hvor at Det ikke er spektakulært, men, men du får en, en solid Præstation fra ham hver gang Og hvis vi så kigger på dit destinationer, Maxø er blevet rygtet til. Øh, kunne du se ham i tilbage i tyrkisk fodbold, vil det jo så være, eller, eller hos øh, Maccabi Tel Aviv? Hvilket niveau er det her, vi snakker? Altså, det er jo, det er jo et økonomisk højere niveau. Øh, det, er jo, det er jo det, der sådan, selvfølgelig altid betyder noget. Så det er eventyret i det. Øh, og stadigvæk er det jo et sportsligt, øh, Tyrkiet i hvert fald, øh, hvis vi skralder bundklubberne fra øh, et højere niveau. Øh, og så et eller andet sted er det vel også en realistisk destination. Øhm, ja, altså Max, han, er ikke, han er ikke dum. Han ved også godt, at han kommer ikke til en top 5 liga øh, ligaklub i noget, der er sjovt at spille om. Altså du kan se, dem vi snakkede om rygter øh, i, i vinteren, det var jo den franske absolute bundklub. Øh, at de så ender med at ryge to rækker ned på grund af noget økonomisk lort. Det, det er jo så, hvad det er. Men, men det, er jo ikke, det, er jo ikke, det er jo ikke der, hvor det måske er det sjoveste at spille. Og gider, gider han så skulle spille en overlevelseskamp, hvor man, altså så viser sig at klubben ned, ikke, eller, eller tager med de her ligaer uden for top 5, jamen så er det, det eventyr, og det er pengene, jeg kan godt forstå det, jeg synes det er logisk nok, han er 28, han er, han har jo ikke en fremtid, hvor han bliver, han får måske en hånd for landskampe i fremtiden, men han er jo ikke en spiller, som vil, altså det, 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 det kan lyde, lyde hårdt, det kan lyde som, som nærmest som sådan hate, men det er det ikke overhovedet, det er jo bare også realistisk set, jamen der er ikke en landshold, der er jo ikke der, hvor han skal lægge all in på det. Så jeg synes, det, er, det er nogle, jeg synes, det er nogle fornuftige destinationer. Og, altså, eventyret penge, pengene, yeah, ja, jeg er sagtens forstået. Og jeg kan også fornemme på dig, at øh, hvis Brøndby skulle sælge Maxø, så ser du ikke Brøndby gå ud og hente en, øh, en direkte erstatning. der er Det synes jeg vil være fuldstændig tåbeligt. Altså, som i er absurd tåbeligt. Øh, fordi, altså, du har Hekheim, som jo, øh, han har jo været inde og vise noget. Han faldt lidt ud af holdet i foråret, men det hænger jo, jo så også lidt sammen med det her røde kort i Aalborg og alt det her. Men stadigvæk med de evner og de kvaliteter, der skal til for at dække pladsen af. Øh, vi har brug for to spillere, som er rigtig gode på bolden derinde. Øh, det er ikke fordi, at Marks det dårligt slet ikke, øh, men vi har netop de spillere. Altså, du har også en, en tjempe, som har begyndt at vise det, øh, og du har Alves, som jamen, i, min, i min optik, han skal også til at gå ind og vise noget nu. Altså, han har været et halvt år ikke, fordi jeg er på vej til at sende ham ud som, som en flop eller noget som helst, men han har netop tidligere i Silkeborg vist de kvaliteter, og man kan sige, hentede du en ny en, altså, så er du tilbage til det samme, så kan du tælle, jeg ved ikke, hvor mange stopper lige pludselig, og få pladser og alt muligt, fordi kører du en, så er du en, der skal ind og spille, og så er du igen tilbage til at have fire spillere til at have en plads på siden af den her, så nej, det, det ser jeg slet ikke. Til gengæld, så kan vi tale lidt om vores om egne. Øh, fordi der er jo kommet lidt nyt blod I, i Superliga-truppen den her sommer øh, Og det er der i form af øh, Oskar og årgang 2006 Og Bertrand Kvist årgang 2005 øh, Tæt er de på Superliga-niveau Kasper Jeg har svært ved at se at Svartag skulle, skulle komme ind og få For alvor minutter øh, Jeg tror at det her efterår skulle være et snus Det første holdet øh, Periode og jeg ved ikke, om man sender ham med i, i spil til noget pokal, måske eller et andet. Øh, men det vil, virke over, det være meget overraskende, i hvert fald vil jeg sige, hvis man, hvis man spiller ham ud. Øh, jeg synes, han er, altså, han er trods alt han er kun lige rundet 16 år. Øh, og, øh, og, altså, og han har jo ikke noget seniorerfaring, så det giver sig selv. Så altså, man skal give den unge mand en, en mulighed for at komme ind øh, på holdet, og så må man se, hvad det bærer. Altså igen, man skal aldrig sige aldrig, det, men, men lige nu på en meget kort bane, øh, så nej. Øh, men, men igen, det kan godt være, at han bare adapterer til tempoet vildt hårdt. Der hvor jeg synes, det er spændende til gengæld, og hvis man skal se lige nu i forhold til holdet, lige nu på banen, i forhold til hvad vi har i truppen, det synes jeg er, hvad hedder det, kvist. Igen, så er det, jeg har, hvad hedder det, data på ham fra lige knap 5.000 minutters fodbold. Det er jo selvfølgelig ungdomsfodbold, det er jo klart. Det er jo den unge mand, han kommer fra. Men hvis man ser på ham som type så han den, der helt klart er øh, den største åbning for lige nu, øh, og, og når det er sagt, så kan vi gå ud og hente en, en spiller i næste uge, så er det noget andet, men, men lige nu er det. Han er, øh, men hvor Nolsen scorer øh, på Levant, øh, og det har jeg glædet mig til at sige, bare for at man kunne sige ordet på Levant i, øh, i igen. Hvor Nolsen øhm, ville være stolt af det. Præcis. Nej, men det er fordi, at Bertram Kiste, han er jo, øh, som typen nu sad og kiggede på det, at han har jo fordelt sine minutter relativt øh, jævnt ud over roller på den centrale midtbane, lidt offensivt på den centrale midtbane, ud fra en position som indgående, indadgående venstre kant, og som en art øh, angriber. Ikke voldsomt mange minutter der, men stadigvæk. Og, og det er jo en spiller, som, som har sin force umiddelbart i, øh, i alle de, de videoer, jeg så har så set, med det offensive. Øh, han, øh, han kommer til afslutninger. Øh, igen, nu skal man virkelig være varsom med at tage noget som helst data fra ungdomsfodbold og trække det over til seniorfodbold og sige, nu producerer vi det samme. Men hvis vi bare ser på ungdomstiden, så er det expected goals på 0,38 per, per, kamp, og han scorer, har scoret 0,48 øh, mål per kamp. Det betyder, at det det, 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 vi skal tage højde for nu, det er jo ikke, cirka, at han kan transformere det en til en til, til Superliga nu, men det er jo en offensiv spiller, en midtbanespiller, som kommer frem til afslutningerne og laver målene. Og nej, det er igen, jeg er ikke understreget nok, det er ikke, fordi han gør det for dag i Brøndby, på Men det er jo den type vi har brug for at fremavle, Fordi hvis vi kigger på, på førsteholdet Så det er jo der udfordringerne ligger øhm, han, er, han har også en god evne Til at sætte sine medspillere op altså det, her, det samme gælder for det her expected assist Der ligger han 0-3 og, og har assisteret 0-40 altså det, det, det er igen det rigtig pæne tal Ungdomsfodbold igen ja, Men det er det vi har brug for Der hvor det er springende punkt er Det er når man er op imod øh, den her større fysik Du har mindre tid på bolden, rummene bliver mindre men jeg synes At han er lige nu Den mest spændende spiller Og den er, jeg, jeg, jeg tænker at Niels Skulle være mest øh, klar til At sende i spil i forhold til hvis vi ser på, på typen Jeg synes, jeg synes han er et spændende, et spændende Perspektiv Og hvis man skal hente noget ind skal Altså erstatte det han kan, hvis man kan sige det sådan, Så skal det være noget der virkelig er på en top jeg, jeg, Altså vi jeg vil være lidt trætte af at se Endnu et perspektivspiller øh, tage hans plads man kan sige sådan. Så vil jeg hellere se ham få minutter. Og han, øh, jeg har set ham spille rigtig mange ungdomskampe for Brøndby. Øhm, der han, og han spillede jo hele sidste sæson som U19-spiller, trods at han var øh, U17-spiller. Det skal vi også lige have med i, i lignende. Ja, ja øhm, det, det var en ung spiller. Ja, øh, og, øh, og, og du har fuldstændig ret i alt det, du siger. Der hvor han mangler at lægge på, det er stadigvæk den sidste beslutning. Øh, mm. Der er for mange gange, hvor han gør noget helt genialt, hvor det så løber ud i sandet til sidst, fordi han tager et træk for meget, eller vælger den svære aflevering øh, i stedet for spark for eksempel. Præcis, og det er sjovt, du siger det, fordi jeg sad, det sidste klip, jeg så, det var, hvor han laver en eller anden helt hjernedød øh, medtagning af bolden i et lille rum, hvor man tænker, en fanden får du krøllet med rundt der? Og så laver han en aflevering, hvor man tænker sådan, hvorfor forsøger du at finde ham, der står bag tre mand, hvor du skal lægge den gennem altså et nåleøje, i stedet for at spille ham, der var åben over til den anden side. Øh, og, og, det er jo så der, hvor at det, er jo, det er jo igen det her med, at man, hvis man er, det lyder forkert at sige, man for god til ungdomsfodbold, så er det, at man begynder lige pludselig måske at, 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 lege lidt med det. Og der kunne jeg godt tænke mig at se, hvordan han transformerer det om til, når, altså når seniorfodbold det, det, står og banker på, og der er, altså, der er en, en Radosevic med lov som Storebæltsbroens piller. Ja, det der, der går du altså så, ham, ikke? Så, hakket ned, ikke? Ja, ja, og kan man rejse igen. Men jeg synes, afgjort en spændende spiller, der er kommet op der. Dejligt. Det lyder jo, det lyder jo spændende. Noget af det nye blod, vi, kan se frem til at, lure lidt mere på her i, de træningskampe, der, der venter resten af preseason. lige her, inden vi, vi slutter den her uges vinduesvisker, Kasper, hvad er den største mangel på, det her brøndby -hold, lige nu, som du ser det? Altså hvis du, var, hvis CV, hvor vil du så sætte nålen ned og sige, det her, det her vi gør noget først? Jeg synes, det er svært, øh, fordi der er umiddelbart, og ja, det skrev jeg også i, øh, i inden på tre point, så var der en rolle som angriber, som otter og som højre bak, hvor jeg havde noteret mig, det ville man måske, måske gå efter. Hvis man skal skære helt ind til benet, og hvis jeg udgangspunktet, det hedder den her afart 4-3-3-4-4-2 ting, som, som Niels har, har lagt om til, så jeg er mest tilbøjelig til lige nu at, at sylte højre bakken, i den forstand, at vi har brug, der stadig er der. Jeg ved godt, Mensa er skadet, men han er også stadig i truppen, du er også stadig Frederik. Altså lige nu indtil man får sendt noget ud, så er det i hvert fald ikke det her. Så er der to overvejelser tilbage. Otteren eller angriberen. Og der skal man så igen overveje, Jamen tager du angriberen, så står der altså lige pludselig med rigtig mange spillere. Du står med de unge spillere, Salek, Seng, du står med Kvistgaard, du står med Hitler, du står med Dukovic, du står med Karl Bjørk, du står med Pavlovic. Så er du igen ude i, du har rigtig mange. Så er det kommer an på, hvor meget man tror på, på Bjørk og, og Djurkvist, som altså, tør man øh, gå ind til, til efteråret kun med dem, fordi vi har ved gud ikke haft det særlig nemt med at score mål i, foråret. Øhm eller skal man tage her otteren, øh, midtbanespilleren, som skal, skal, være den her spiller til at flytte bolden. Og jeg er nok mest tilbøjelig til at sige, at det mest realiste, det nemmeste, okay, lad mig sige det sådan her, det nemmeste at hente, det er nok otteren. Mm. Fordi, jamen, 9 er jo ham alle leder efter. Øh, angriberne skulle mål, ja, jamen, øh, spørg en hvilken som helst klub, jeg tror, at de gerne vil have dem. Øh, så jeg kunne sige, at, sådan, at, den nemmeste løsning at finde, det er måske otteren, den mest nødvendige, det er måske nieren, men også sværeste at finde. Fedt, Kasper. Det var, det var den her uges Vindusvisker, øh, hvor vi fik, øh, fik talt øh, nogle ting igennem. Der er også nogle ting, som vi ikke fik talt om. Øh, og det er jo fordi, vi også optager igen om en uge. Og i næste uge skal vi blandt andet tale lidt om øh, om nogle af de spillere, du lige fik nævnt til sidst. Sarlik, øh, Singh, øh, nogle af de her, som står lidt på ydermandaterne i truppen. Øh, hvad, øh, hvad skal man egentlig... Øh, gøre med dem, og hvilket niveau skal de egentlig spille på, og Andreas Pynt, hvad med ham, øh, og kigger på nogle af de her ting. Hvis I, der sidder derude og ser med, har nogle øh, ting, eller rygter, som I hører, send dem vores vej. Øh, som sagt, vi optager vinduesfiskeren hver uge, resten af transfervinduet, og slutter af med et brag af en deadline day ude i øh, format Biograf. Tak fordi du var med, Kasper. Det var slet. Vi ses. Tak til vores vinduesvisker partner, som er format biograf og magdel glas og byg. Så øh, tænk på at bruge dem og ligesom støtte den her cirkulære Brøndby økonomi, fordi I vælger dem, når I skal have når I skal have biografen eller når I skal have nye vinduer derhjemme, så hjælper I faktisk også os og vi alle sammen hjælper hinanden smukt. Tak for nu. Vi ses eller høres igen i, i næste uge, når vi er tilbage med mere vinduesfiskeren. På gensyn! mig jeg kigge på.